Pelle! Ah! Jeg tror, det er mig. Jeg laver lidt tyndt masker, jeg kan ikke bruge det sådan noget. Du styrer lige dit harskår, Kasper. Ja. Ikke for tæt på. Det er slagdagen. Det sker der bare. Hvad? Det der sker der. Så er der også andre måder at signalere efter hjælp på, end at gå hen og trykke på den røde knap. Og det er ikke fordi, at det ikke kommer op i nogen af de her til eksamen, det gør ikke. Men altså, hvis man nu sejler rundt i det virkelige liv derude, og så skal lave sådan en Mayday relay, som vi lige har lavet nu her, den kan man jo godt komme ud for at skal lave. Hvis man kommer forbi en båd, en lille båd derude sejler, der er sådan lave en DSC for eksempel, og man kan også være rundt på kanal 16, og så fortælle, at man har sejlet forbi den og den. Cirka position på det tidspunkt, jeg også observeret, der stod, at der var en, det var en kendt båd, en person observeret, 2 personer observeret. Stranding, båd, der er egentlig, man kan forestille alle mulige slags scenarier. Så selvom man har hørt noget af Mayday eller DSC-kamp, man skal have mere sådan nogle signaler om, hvor det er sådan nogle dønne metalsignaler, der var en hængsproblem, så kan man klare dem sammen. Så kan man få dem ud, så bliver der en stor kugle. Ellers så blev det en diamant. Så du ikke, at Johnny har hakket lån i mig? Nej. Jeg vil sige, dengang han hakkede det ind om mig. Dengang han kunne sådan spille ind. Han gjorde sådan lige stedet. Der var ikke noget, fordi de faldt til vand. Og det er jo, det sker det i og godt. Ja, det er jo også. Det er en side. Ja.
bådbinderi, eller hvad? Det mener jeg så klart, vi kan vise jer noget om. Ja. Og så har I noget med noget navigation også, eller hvad var det? Vi underviser kun op til 12 meter. Ja. Det er det mine, man ser, men jeg mener faktisk, de er så godt, om ikke bedre end de her. Har I noget søsikkerhed? Det er faktisk organiseret på en helt anden måde. Det er et skib, som ejes af, jeg tror nok det er rederierne, og de også sejler rundt, som vi gør. Og de har altså nogenlunde monopol. Alle de, som vi uddanner, hvis man skal til søs i Island, så skal man have kørt igennem det der. Og det er med, høj. Ja, brand og det. Alt det der. Ja, vi kører kun med førstehjælp på det hands-on deck, altså almindelige fiskere, altså uden licens, altså uden skipperlicens. Ufaglært, skal vi sige det? Ja. Men altså, bådbinderi, altså, og vi kan jo komme ind på nogle af de der større, ja, nu har vi hørt, jeg ved ikke om I har hørt. Þessi var að sjó, já, það er þetta snurvoðabátur, finnst mér. Já, þetta er snurvoðabátur.